Goddag og velkommen her til BT's Tour de France videoblog. Mit navn er Lasse Føge, jeg står her med BT's sportsredaktør Jakob Stalin. Vi har lige været vidne til en etape, hvor Joaquim Rodriguez han vandt, men han vandt kun et minut foran danske Jakob Fuglsang. Og Jakob, prøv lige at sætte et par ord på den præstation, Fuglsang han leverede i dag. Ja, men det var imponerende, især fordi, at han jo havde en ret skidt dag i går i Pyrenæerne, og egentlig havde givet udtryk for, at det først ville være i Alperne, at han ville begynde at kigge frem igen. Men fanden tog ved ham. Han kom med i det rigtige udbrud, som kom til at dominere dagen igennem. Og så faktisk også rigtig fornuftigt kørende ud. Men altså, Joaquim Rodriguez er bare en snu ræd, og han havde altså lige det fornødne kraftoverskud til at kunne sætte Jakob Fuglsang, men helt klart en opløftende præstation af Jakob Fuglsang, og den giver ham også mod på mere frem mod Pyrenæerne, fortalte han også her efter etappen. Ja, og nogen der nok også har fået mod på mere, det er Nibali og Contador. De prøvede at stikke lidt til Froome i dag. Er der håb for det her cykelløb? Det vil jeg ønske, at der var. Jeg tror, at den opskrift, som vi så i dag, den kommer vi til at se igen i Pyrenæerne. Jeg tror heller ikke, at der kommer til at ske i Alperne. Jeg tror heller ikke, at der kommer til at ske voldsomt meget mere i Alperne, end der gjorde hernede. Froome han blev presset, men formåede at svare igen. Jeg tror, vi kommer til at se det samme, og måske kommer vi endda også til at se, at nummer 3 hakker på nummer 2, og nummer 4 hakker på nummer 3, mere end at man vil lave det fuldtonede angreb på Chris Froome. Dertil der virker han bare for stærk og for suveræn. Det bliver i hvert fald spændende at følge. Husk igen at gå ind på bt.dk i morgen, hvor vi endnu en gang kloger os på det her dejlige cykelløb. Vive le Tour!